Hej. Alle, der nok har set mig i noget tid nu, ved, at jeg vil give den her 100 kroner seddel ud til en af jer, der ser. Og på min 50. subscriber special selvfølgelig. Og nu har jeg besluttet mig, fordi jeg er den 1. december i dag, så har jeg tænkt, at vi skal have noget julehygge med at gøre mig fattigere. Skal jeg lige prøve på at finde den frem. Hver eneste subscriber, som jeg får fra nu af op til juleaften, kommer jeg til at lægge 1 krone oven i de penge, jeg allerede vil have givet. Hvad siger I? Vil I subscribe til at gøre mig mere fattig? Jeg ved, at I ikke gider at gøre det. Men vis mig forkert og gør det.